think. Suba. Fatty Hans Højrebeen. Skyd hoften ind. Fatty Højrebeen! Fatty Hans venstre ben. Hvilket ben er det, du gerne vil have at se fat i? Sådan der. Den der, eller hvad? Det er godt, det der, Rix. Kan du blive ved? Arbejde. Han skal sweepe, eller hvad? Det er dumme af vejen. Super. Super det der, Rix. Godt fuld med. Få nu bare den arm op, for fanden. Han skal ikke bruge den til noget. Få den arm op.